Tusind tak. Tusind tak. Hvad hedder det? Jeg tænker at ændre lidt på vores sætliste her. Det er så fordi, at jeg står og kigger op på det her julepynt. Og jeg kan ligesom mærke, at der er sådan en form for åben stemning her i aften. Jeg har kastet mig ud i et lidt vanvittigt projekt, eller sådan føltes det i hvert fald, da jeg sagde ja til opgaven. Jeg blev spurgt, om jeg ville skrive titelsangen til årets julekalender. Jeg vil sige på den måde, at nu har jeg også skrevet sange en del år. Jeg har faktisk skrevet over 500 sange. Og da jeg fik den her opgave, så tænkte jeg, det er altså en mega fed udfordring som sangskriver at prøve at skrive en julesang, som man rent faktisk sådan, vil have lyst til at spille jul efter jul. Så jeg kaster mig ud og prøver at skrive den, og jeg vil leve med at prøve den af på jeres ører. Der kommer i en stjerneregn af sne. Så ved jeg, hvad sker.